alle sammen og velkommen til den her video. Det kan være, at nogle af jer derude har undret sig over, hvorfor jeg ikke har lavet en goodiebox unboxing endnu. Det er fordi, da jeg modtog boksen, der var den gået lidt i stykker, eller man kan sige, jeg kunne se, at boksen var blevet mishandlet på en eller anden måde. Så jeg har skrevet med goodiebox, og de vil så sende mig en ny boks, en ny tom boks. Så det er mega fedt. Virkelig, virkelig god service som altid. Så tak Goodiebox for det. Men så er jeg her flere uger efter. Ej, jeg ved ikke, hvor mange uger der er gået. Men det var for lang tid efter. Og så tænker jeg, hellere filme unboxingen, end slet ikke at filme den. Så ja, vi unboxer Goodieboxen for april måned 2018 i dag. Og til dem af jer, som ikke ved, hvad Goodiebox er, så er det et beauty abonnement, hvor du betaler 169 kr. Om måneden. Og så får du så tilsendt en box fyldt med lækre beautyprodukter til håret, ansigtet og til kroppen. Og jeg har allerede taget den ud af den her DAO-indpakning, så vi har boksen helt frisk nu. Og de kører stadig det her skuffedarium, stil, hvor man har sådan en skuffe, man kan trække ud her. Og det synes jeg er mega fedt. Men som jeg også kan se, så er den sådan reddet lidt op her i siden. Her er den sådan reddet op, og det synes jeg er mega nederen, fordi da jeg så den her farve, så tænkte jeg bare, yes, virkelig, det er min farve det her, ikke? Men heldigvis så får jeg en ny boks, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og så ser brochuren sådan her ud den her måned. Virkelig, virkelig fin og simpel, og ja, kan virkelig, virkelig godt lide den. Så den lægger vi herover, og så tager vi egentlig bare et produkt op ad gangen. Så det første produkt, det er et produkt fra L'Oréal Paris, og det er en Smooth Sugar Glow Scrub. En skrubbemaske ting til ansigtet og til læberne. Så det er sådan en prøve-tingeling, vi har fået den her måned. Virkelig, virkelig fedt. Jeg kan godt lide ting, der går ind og eksfolierer huden på en eller anden måde. Så har vi fået et produkt fra Gosh, som er en Lumi Drops Illuminating Blush i farven Rose Blush. Jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder. Men det er sådan en rigtig fin lyserød farve. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Okay, så den har sådan en lille dut her, eller sådan en lille spids. Okay, det er meget rødt. Det er virkelig, virkelig rødt. Det er faktisk rødere end min nylock, som jeg har på i dag. Sådan. Ja, spændende. Okay, så det er rimelig flydende faktisk. Sådan. Og der er sådan noget, sådan noget shimmer-agtigt i. Virkelig, virkelig flot. Og det skulle være sådan en blush. Okay, jeg fik taget lidt for meget på der, men ej, hvor er det sej. Det er sådan en rigtig, ja, illuminator eller sådan. Den er virkelig sådan pigmenteret, hva? Ej, den er faktisk rigtig, rigtig fin. Jeg synes bare ikke så godt om, altså. Jeg synes bare ikke farven er sådan rigtig mig. Jeg synes, den er meget lyserød, den her. Og jeg er ikke til sådan helt vildt lyserød kinderød, men mere til sådan nogle rosa farver. Eller sådan mere sådan, hvad hedder, dusty rose, lidt brunlig-agtig, men ikke for brun. Men den her, den er meget lyserød, synes jeg. Den er meget lyserød. Altså problemet med sådan nogle her, også med sådan nogle creme blushes, så ved jeg bare ikke, hvornår jeg skal sådan tage det på, om det skal være sådan. Skal det så være lige inden man påfører ens puder, fordi det sådan er flydende? Eller skal man putte det oven på puderen? Eller putter man det under puderen, og så puder, og så en puderkinderød? Jeg ved det ikke. Men det er en full size, og den koster 109,95 kr. Ude i butikkerne. Vejledende udsatspris. Så ja, den er egentlig meget fin. Meget spændende med sådan et nyt produkt, som man aldrig har prøvet før. Okay. Det næste produkt er et produkt fra Lord & Barry. Og det er en eyeliner i farven Silhouette. Jeg mener, det er en eyeliner. Det ligner sådan en eyeliner. Og den er hvid. Så en hvid eyeliner. Jeg håber, det er en hvid eyeliner, men lad os lige se. Jeg tror faktisk ikke, det her er en eyeliner. Jeg tror virkelig ikke, det er en eyeliner. Okay, lad os lige læse om det her produkt og se, hvad det er. Det er en lip liner. Usynlig lip liner. Nå, okay, så den går ind og så giver fugt til læberne,
og danner sådan en god base til læberne også, inden du påfører din læbestift, som du gerne vil have på. Og man bruger den faktisk over hele ens læber, så man liner dem ikke kun, men man bruger dem over det hele på ens læber. Og Violet med udsatspris er 119 kroner for 1,4 gram, og der er 0,5 gram i den her. Så det er sådan en mini størrelse, vi har fået, men der er jo rigeligt i, altså. Og også meget lækkert, at man lige kan prøve den først, inden man sådan køber den fulde størrelse. Men ej, jeg troede seriøst, at det var en eyeliner. Det ligner jo helt vildt meget en eyeliner, det her. Det næste produkt, det er et produkt fra Verso. Og det er en night cream, altså en natcreme. Og der er 15 ml i den her, og den ser sådan her ud. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide sådan en slags tube, fordi at det er sådan en slags tube, hvor man sådan rigtig kan squeeze det helt ud. Og det kan jeg virkelig godt lide. Det er ikke en full size, men en full size, der indeholder 50 ml, så koster den 695 kroner. Det er stadig mange penge. Den har stadig en meget høj værdi, synes jeg. Så må vi jo håbe, at den er god, og alligevel ikke, fordi at hvis den er så god, så bliver man jo afhængig, og det er jo dyre sager. Se, det er ulempen ved det her goodie box og alt det der, fordi at hvis det er et produkt, man sådan er helt vild med, og det så koster rigtig meget, så er det sådan. Det er jo ikke lige noget, man sådan kan købe, når man så er løbet tør for det, så det synes jeg er lidt bedre. En god sådan måde at komme ud til forbrugere på og sådan noget. Det næste produkt, det er et produkt fra Nau Bay, som er et mærke, jeg rigtig, rigtig godt kan lide, og jeg elsker deres designs på deres produkter. Og det her, det er en Face Mist Toner. Ja. En spray, som man sprayer på ansigtet, og så går det ind og fugter ens ansigt og gør ansigtet frisk. Og der står faktisk også i den her brochure, at man kan bruge den som en slags setting spray på ens makeup, hvis man gerne vil få det til at holde, eller man bare gerne vil frisk ansigtet op i løbet af dagen. Og der er 200 ml i den her, og det er en full size og har en vejledende udsatspris på 105 kr. Så det synes jeg faktisk ikke er særlig galt, når man tænker på, hvor meget der faktisk er i sådan en her. Og den er sådan rimelig tung. Og jeg kunne forestille mig, at der er til rimelig mange gange. Den dufter meget sådan ingefær, synes jeg. Og jeg kan ikke lide ingefær eller duften af ingefær eller noget, så det bliver spændende, om jeg kan holde ud og så spraye det på mit ansigt og dufte det. Det næste produkt er den her, og der står goodie box på her bagved. Og det her, det er faktisk sådan en, hvad kan man sige, sådan en pad-agtig, hvor man kan rense sine make-up-børster. Så når du skal ud til vasken og vaske dine make-up-børster, de beskidte, og du gerne vil have dem rene, så kan du bruge den her. Så har vi sådan en børste her, og så kan man sådan gøre sådan her, mens der er sæbe og vand på, sådan så man rigtig kan få fjernet alt produktet ud af børsten. Og det er faktisk ret sjovt, fordi jeg ejer allerede to af dem her, bare fra eBay, men de er bare meget mere hårde. Og det er en full size og vejledende udsatspris af 79 kroner. Og det er jo faktisk ikke særlig galt. Jeg tror, Real Techniques har sådan nogle plader, som koster. Ej, jeg ved ikke, hvor meget de koster, men jeg synes, de er ret dyre. Så 79 kroner for den her er faktisk ikke særlig galt. Det allersidste produkt, der er i den her goodie box, det er et produkt fra The Body Shop. Og det er en coconut body yoghurt, mærkeligt. Og det er 100% vegansk. Altså det, man kan godt dufte kokosen i den her creme, men det er ikke sådan en virkelig god duft. Det er sådan, den er virkelig, virkelig dårlig. Altså det er en meget sådan vandet konsistens, synes jeg. Den er ikke tyk overhovedet, så jeg kan godt lide, at den er meget let i det, den her body yoghurt. Men den, nej, den dufter bare ikke godt. Det er ikke lige mig. Det kan godt være, at andre godt kan lide den her duft, men ej, det er ikke lige mig. Måske vil min mor have den her, eller en af mine veninder, eller ja, det må jeg lige finde ud af, men den her, det er i hvert fald ikke noget for mig, den her. Og det er faktisk en full size, og koster 95 kroner ude i butikkerne, vejlet med udsatspris. Og jeg tror, man kunne få nogle af dem her, der er her, så er det dem, man kan få. Og jeg har så fået den, der hedder Coconut. Jeg gad faktisk virkelig godt have den med mango, fordi jeg elsker duften af mango. Så ja, det var faktisk det, der var i den her måneds goodie box. Lad mig lige hurtigt vise jer, hvad det var, vi fik.
Vi fik en L'Oreal Paris Smooth Sugars Glow Scrub, en Verso Night Cream, en Goodie Box Brush Cleanser Egg, en Lord & Barry Lip Liner, en Gush Lumi Drops I Farm Rose Blush, en Body Shop Coconut Body Yogurt, og en Nau Bay Face Mist Toner. Så ja, det var faktisk de 7 produkter, vi fik den her måned. Og jeg vil sige, at jeg synes, det faktisk er en rigtig, rigtig god box. Det eneste, jeg synes er lidt nederen, det er den her coconut yoghurt. Jeg kan ikke lide duften af den. Det kunne være, hvis jeg havde fået en af de andre varianter, at jeg ville blive glad for den. Men umiddelbart er det ikke noget, som jeg har lyst til at bruge. Den her Lumi Drops fra Gush er... Jeg kan virkelig godt lide konsistensen faktisk, fordi den er meget flydende. Men jeg kan bare ikke lide farven. Jeg synes, den er meget, meget pink. Ellers så skal man i hvert fald ikke bruge særlig meget på ens kinder. Nu havde jeg faktisk noget på mine kinder, før jeg havde proppet det her på. Men jeg kan godt lide ideen i det. Jeg skal bare lige finde ud af, om man skal putte det ovenpå puder eller under puder, og hvad jeg så gør. Men mega nice produkt, synes jeg faktisk, det er. Altså, det er faktisk en boks med meget variation. Vi har fået noget til kroppen, til ansigtet, til vi har fået noget, så vi kan vaske vores børster med. Altså, vi har faktisk fået sådan en rigtig, rigtig god blanding, synes jeg. Så ja, det var det, jeg havde at sige om den her Monas Goodiebox. Virkelig, virkelig nederen. At Dave på en eller anden måde skulle udlægge min boks, men det var selvfølgelig ikke med vilje, altså det kunne jeg ikke forestille mig. Men jeg er bare glad for, at jeg får tilsendt en ny boks. Tusind tak, fordi I så med, og I er meget velkommen til at følge mig ind på Instagram og Facebook. Abonner meget gerne på min kanal og like den her video, hvis I kunne lide den. Det vil gøre mig sindssygt glad. Ellers er der ikke så meget andet at sige, når vi ses i min næste video. Hej hej!